Afdeling 109 Digtergangen har en særlig arkitektur og en kulturarv, som er helt unik. Når vi skal tage hånd om afdelingens mange byggetekniske udfordringer, er det derfor helt essentielt, at vi renoverer med respekt. Med en helhedsplan kan vi tage hånd om alle udfordringer på én gang og sikre, at byggeriets unikke udtryk og charme bliver ført med videre. Lad os lige hurtigt tage et kig på et udpluk af de byggetekniske udfordringer, som jeg taler om. En af dem er det dårlige murværk med revner som her. Det giver både kulde og fugt. En anden er revner i altaner og løse mursten. For at bevare byggeriets unikke udtryk, er planen at opføre nye altaner med samme udseende som nu. Der er altså brug for en gennemgående facaderenovering, hvilket også betyder nye vinduer og entrédøre. Igen er det vigtigt for os, at facaderne renoveres i stil med den oprindelige arkitektur, men i en optimeret version. Tagene stammer helt tilbage fra 1968 og har altså en del år på banen. Det betyder, at det også snart står over for en udskiftning. Badeværelserne er ældre dato og lever ikke længere op til nutidens standarder. Det skal der derfor også laves om på. Der er fundet kraftig rustudvikling på faldstammerne, hvilket også skal udbedres. Det er vigtigt, at afdelingsboliger henvender sig til alle. I to opgange omdannes boligerne, så der skabes meget mere plads til f.eks. kørestol. Derudover kommer der også elevator. Tak fordi du vil med os på tur. Vi ser frem til en spændende beboerproces sammen med dig og resten af afdelingens beboere.